Du er lige stået ud af denne bil. 1. Må du parkere bilen her? 2. Må du lade bilen stå her i 2 til 3 minutter? Det var ikke rigtigt. Lastbilen kører langsomt. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg trækker tilbage i højre bane. 2. Jeg går fuldstændig amok. Det kan jeg love for. Jeg flipper fuldstændig ud. Du har trukket ud for at se, om du kan overhale. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg blinker med forlygten. Du kører 110 km i timen. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg nedsætter hastigheden. 2. Jeg sætter hastigheden lidt op. 3. Pas på. Idiot, mand. Pas på. Idiot, mand. Han er lam. Du kan ikke dreje til højre i dette kryds. Sig mig, hvad i al verden laver du, mand? Er det ikke lam, Ivan? Jeg har skuddet aldrig set noget lignende. Nu er det fandme nok.